på tirsdag. Så skal vi til noget af det skønneste i verden, nemlig perler. Altså det siges jo, at Kleopatra drak perler, at dronning Ingrid, den afdøde dronning Ingrid, sov med dem, og Coco Chanel revolutionerede dem. Men hvor er perlerne i dag? Nu er de blevet hotte igen, og vi skal se på smykker med perler i dag. Godmorgen og velkommen, Charlotte Møbjerg Ansel Henry. Du er jo vores faste smykkeekspert og har fundet et bredt udvalg af de her perler. Perler er en af de ting, som det er altid nemt, når vi siger diamanter moderne. Alle vil gerne have dem. Perler er sådan en, som nogen har svært ved at knække. Ja. Altså, hvis vi lige begynder med at sige, hvor stor en trend er de lige nu? Hvor stor en tendens er de? Det er faktisk en ret stor tendens. Fordi flere af de store modehuse, som Saint Laurent og Lanvin og Chanel især, har taget dem op i deres smykkekollektioner. Ja. De har piftet nyt liv i perlerne, faktisk. Det er det, så man skal altså se, om man ikke kan overvinde denne her fornemmelse af, at det måske er et form for bedstemors smykke. Ja, vi har set forskellige modeblade have dem på forsiderne, hvor de har været ude og markere sig. Hvad er det for et look, vi ser? Altså, hvordan ser vi perlerne brugt? Jamen, det er sådan meget enkelt eller anderledes, altså moderne. Den er virkelig taget ud af sin vante kontekst og brugt i sådan store ører. Eller sådan, det ligner sådan nogle store hørebøffer, Chanel har lavet nu her. Og så er det en kæmpe perle. Den er med al sandsynlighed kunstig, fordi så store perler laver naturen ikke. Men det skal se sådan lidt minimalistisk, lidt nyt, lidt anderledes ud. Ja. Og nogle af de ting, som vi så skal se på i dag, det er noget, der ligger foran os. Men inden vi går i gang, så lad os se på, hvordan nogle af de kendte kvinder, vi plejer at spejle os i, når det kommer til stil, har valgt at bruge det. Der er flere forskellige, Rihanna og Miley Cyrus og Olsen-tvillinger, der har brugt det her. Og hvis vi prøver at se nogle af de billeder, hvor de har dem på, så lad os lige prøve at se en gang. Ja, det skulle gerne. Der kom det. Jamen, det er jo sjovt at se Rihanna, som jo er sådan ret rocket og rå. Og hun får et helt andet look, når hun pludselig har kavalergang ned til navlen, og man kan se hendes tatoveringer, men så har et bund af perler på. Det gør hende alligevel lidt mere uskyldig, end hvis hun havde store, rå, oxiderede smykker på med nitter. Så hun får lidt mere sensuelt, lidt mere feminint look i det. Hun er også en lidt fin dame, måske endda. Jamen, på den nye måde. Men nemlig ikke på nogen bedstemor-måde. Der er også en fuldstændig overflod af smykker. Vi ser, at det er sådan et kamelia-dame-agtigt, tænker man, sådan lidt gammeldags. Ja. Er det lidt sådan, de skal styles? Der er sikkert flere, som vi kan se nu på billederne hen, hvordan de bliver stylet. Ja, altså, det er jo sådan lidt, det er den nye Chanel lige præcis, og det er jo sådan lidt kontrasten. Så enten skal man helst, altså more is better, eller også skal man nemlig gøre det helt simpelt og enkelt, hvor det er sådan meget stilfuldt og så moderne. Og her der bliver det også brugt... Ja, det er Olsen-tvillingerne, som jo også har brugt dem på forskellige måder. Det er både tykke og tynde, ægte og uægte, og det er armbånd, og det er sat sammen med alle deres egne smykker. Som, altså med smykker nu i dag laver man et meget mere personligt look, og det kan man tydeligt se, at de får gjort her. Og det er sjovt, fordi lige præcis nogle af de sidste kæder, vi ser her, der kan man godt overskue, det er ægte. Med de andre, der kan der være en overflod, som viser, at det tydeligvis ikke er ægte. Ja. I modsætning måske til for eksempel ædelstene, så må perler godt være uægte. Ja, det må de faktisk gerne. Ja. Og det var især Coco Chanel, der revolutionerede det, at hun var typen, der brugte både uægte og ægte, og lange og korte kæder. Så gjorde det virkelig moderne, at det gør egentlig ikke det store. Selvfølgelig kan man godt se forskel, og der er også en væsentlig forskel i glans, altså nogle forskellige ting. Men man må gerne både bruge de ægte og uægte. I forhold til, hvor perlen egentlig kommer fra, altså vi er klar over, at de kommer fra Østers, men hvor lang tid har vi egentlig brugt de her perler? Jamen, det ligger flere tusind år tilbage. Og hørte det jo til sjældenhederne, at man fandt en perle i... Der skulle man være heldig. Ja, det skulle man. I dag er stort set alle perler dyrket. Ja. Det er sådan noget 0,5% af dem, som er tilfældigt at findes. Men stadigvæk er de enormt eksklusive, og det tager jo tid. Det er stadig under vandet i en musling, at det udvikles. Så der er en masse farme, og lad os så se på nogle af de eksempler, du har med. Ja. Vi kan godt begynde i den lidt billige afdeling. Det kan vi sagtens. Det er jo godt at høre, at man kan være med for små lige penge. Først vil jeg bare sige, der er sådan lidt sådan den her lidt rene, lidt mere petite former for perler. Så er der sådan de lidt mere volumøse, som bruger, altså hvor der er meget kontrast i forhold til forskellige materialer. Der kommer en hel del på herover. Ja, præcis. I hvert fald sige. Men det er lidt billigere, det er faktisk hende, som Maurits er med her, som jeg synes gør det rigtig godt. Og det er jo kunstige perler, og det er jo typisk en glas eller en trækugle, der er belagt med en form for perlemorsglasur. Og er sat sammen med nogle zirkoner og sådan lidt råt metal, så det bliver lidt Hvor meget koster sådan en 99 kroner. Det er i hvert fald... Den ser ud af noget. Ja, det gør den lige præcis. Selvom det ikke er noget som den er rigtig, rigtig pæn. Rigtig fint. Ja. Nede for enden er der også lige, skal I sige, de armbånd dernede var også derfra, ikke? Jo, de 3 armbånd koster 30 kroner for 3. Og det er jo også en måde, man ville kunne bare tage et enkelt på, eller mange, og så mixe det med sine egne armbånd. Og så er der nogle af dem, hvor det er lidt oppe i en anden klasse. Ja, altså der har vi Sofie Bille-Brahe, som ligger her, som hun har gjort det helt exceptionelt på perler nu her. Hun har lavet en hel kollektion og virkelig formået at tolke perlen og vise den respekt, som den fortjener. Ja. Og især er jeg ret vild med den her ørepind, som man simpelthen stikker gennem øret, og så sidder den og balancerer lidt som sådan en af den, der ligger der.